Hej og velkommen til den her video. Og i dag så er det bare fredag, så vi hygger bare lidt med jer med noget fredagslæg, og så ser vi lidt. Måske. Nej, vi snakker bare med jer. Den her synes ligner en sko. Men det skal forestille sig. Ja, det skal forestille sig en sko. Skriv i kommentarfeltet, hvad I får normalt til fredagslæg. Om det er noget lækkert, eller om I ikke kan lide det. Eller om I ikke bryder særlig meget. Eller om I bare får gulerødder eller og gurkstænger. Der er nogen, der får. Og ja, vi ved godt, jer derude, når I ser den her video, I vil også have slik. Jeg ser også spise det. Et spejlæg. Og det ligner hendes hoved. Ja. Prøv at se, ligner det ret godt i hendes hoved. Og lige nu, så skriv lige ned i kommentarfeltet, om I spiser fredagslæg lige nu. Se lige hendes hoved. Det er lige hende. Ej, jeg skal lige hurtigt. Men, ej, hvorfor kan jeg ikke? Det her er hendes hoved. Det er lige meget sikkert. Ja. Så sidder der et spejlæg imellem os. Det her vingummi. Jeg kan smage det. Jeg er heller ikke. Skal vi smage det på en Jeg Jeg skal lige tykke i munden. Hvis I spørger, om vi er søskende, så er vi ikke søskende. Nej, vi er ikke søskende, vi er kusiner. Kom nu. Jeg er tykket af nu. Blablabla. Skål. 3, 2, 1. Det er hårdt. Det kan Det godt smager være. ikke rigtig endnu. Det kan godt. Nej, det gør jeg ikke. Det kan godt være, at den her video tager lang tid, men jeg håber, I følger med. Det håber vi også. Husk at like og subscribe. Det vil gøre os rigtig glade på den her kanal. Og skriv en sød kommentar. Og det skal siges, her om rigtig, rigtig lang tid, måske 3 år, giver vi merchandise ud. Men det er ikke endnu. Men vi fortæller det bare. Det er ikke endnu, I skal gøre det. Det er først, vi lægger en video ud, når I skal gøre det. Så det er ikke endnu, I skal gøre det. Nej. Men den første, der subscriber og liker og skriver en sød kommentar, de får noget merch gratis. Men så nede i kommentaren, så skal man lige skrive sit nummer og hvad man hedder. Fordi så skal man lige komme op i videoen. Hvis I må. Ja. Så det er bare med at skynde sig og gøre det. Men det er ikke endnu. Det er ikke endnu, det er først. Vi laver en video. Hvis I kan lide dem her, så skriv lige noget i kommentarfeltet. Kan du ikke lide dem? Jo. Hvad vil I bedst kunne lide fra den her slikblanding? Prøv lige, jeg skal lige høre det film, det her. Ja. Hvad tror I bedst, I kan lide? Jeg synes ikke, at de kan ikke se alt. Nej, men de kan bare se det øverste. Hvad tror I bedst, I vil kunne lide? Prøv lige at skrive det ned i kommentaren. Lige dernede, lige dernede. Lige dernede i beskrivelsen. Det vil gøre os rigtig glade, hvis I gider at subscribe og like. Rigtig glade. Det. Husk at gøre det. Vi gør os så glade sidst. Skriv lige ned i kommentaren, hvis I er YouTuber. Slik ud af det her. Ej, det skulle... nej. Men du kan bare spise udenom. Skriv lige ned i kommentarfeltet, om I er YouTubere. Det kan godt være. Eller om I har en drøm om et eller andet. Prøv lige at skrive, hvad jeres drøm er, men som Hvad jeg jeres ikke kan gøre. største drøm er. Jeres største drøm. Prøv lige at skrive ned i kommentaren. Hvad er jeres største drøm? Prøv lige at se, at jeg er en baby. Det er også. Hvis I ved, hvad det her er, så skriv det lige ned i kommentaren. For det smager godt nok ikke så godt. Hvis I ved, hvad det er, så skriv det lige ned i kommentaren. Jeg synes ikke, vi synes ikke rigtig, det smager noget. Nej, det synes vi ikke. Lækkert.
er jeres yndlingsleg? Prøv lige at skrive det ned i kommentaren. Lige dernede, lige dernede. Lige dernede i beskrivelsen. Jeg Lige mener dernede. det. Skriv det, skriv det. Lige dernede. Vi mener det. Kom så, skriv det. Lige dernede. Det vil være glad. Hvad var det der? Hvad var det der, Lotus? Det ved jeg. Jeg filen af det, den er helt hård. Lad den. Prøv lige at mærke det her. Ej. Og jeg har også en her, der er rigtig grøn. Nej, heller ikke noget. Hvis I vidste, hvad det var. Og skriv det skulle lige ned i kommentaren. Prøv lige at smage. Det smager ikke af noget. Hvad kan det være? Jeg synes, det er tyggegummi. Det er bare en gummidus. Prøv at se min søde sal. Prøv lige at skrive noget i kommentaren, hvad jeres yndlingsslik er. Hvis ikke vi allerede har sagt det. Ved vi ikke. I don't know. Det har vi ikke. Men vi har sagt, hvad for noget slik kan I bedst lide fra den her blanding? Det har vi ikke. Jeg er rigtig dårlig til at vise, ikke? Prøv at se, hvad det her er. Ej, har du fået en fersken? Jeg har ikke nogen fersken. Nej, sådan noget. Jeg er ikke færdig. Hvad filen er det her? Må jeg se. Det ved jeg ikke. Det skal bare lige sige mig, så jeg har ikke sådan forstand på, hvad slik er. Vi ved sgu godt, hvad slik er. Vi ved Ja, bare men- ikke, hvad alt slik er. Næsten alt. Hvis I godt kan lide Stitch, så skriv det lige ned i kommentaren. Kan I lide Stitch, eller kan I ikke lide Stitch? Mig og Lotus, vi elsker Stitch. Det var lige før, jeg skulle se, så jeg ikke er færdig. Fyldt med Stitch. Fyldt med Stitch overalt. Ellers så skriv lige ned i kommentaren, hvad I godt kan lide. Hvad er jeres yndlingsfigur fra en Skriv det tegnefilm? dernede. Skriv det. Skriv det lige nu. Gratis. Helt gratis. Helt gratis. Og det er så lækkert, at I gør det. Hvad er jeres yndlings-YouTuber? Prøv lige at skrive det ned i kommentaren. Vi vil blive glade, hvis I sagde os. Ja, vi vil blive virkelig glade, hvis I sagde, det var os. Altså, vi er helt nybegynder. Du har en anden kanal. Skal vi sige, hvad den hedder? Selv søge på den, hvis de har lyst. Nej. Okay. Vi siger ikke lige, hvad den er. Måske kommer vi til at sige det i slutningen af videoen. Men kun måske. Hvis Kun jeg måske. vil. Det er ikke sikkert. Fordi Saga har kun en kanal sammen med mig, men jeg har også min alene kanal. Men vi kan sige, at det starter med I. Ej, stop nu, Saga. Jeg sagde bare, det starter med det. Hvad er det her? Hvad er det her? Hvad er det her? Det kan jeg også, tror jeg. Nej, det kan jeg ikke. Min lille kolonæs. Selvfølgelig, hvis I møder os ude i byen, må I selvfølgelig gerne tage et billede og få en autograf. Men det er ikke sikkert, at vi har tus med på os. Så I skal selv huske at have tus med, hvis I nu skulle møde os ude i byen. I fremtiden. Hvor end I bor, Vi kan ikke sige, hvor hen vi selv bor. det må vi ikke. I hvert fald ikke vores forældre. Prøv at se det her. Prøv lige at se den her. Jeg bare Stitch og springer ud af væggen. Det var min idé at lade den hænge der. Ja, du var nemlig med til at hænge op. Ja, jeg var bare rigtig genial. Og han er sur. Ulla, er du ikke noget længere?
Nej. Han nyder mit slik. Og Ja. jeg synes, det er slik med sukker. For helvede. Ej, undskyld. Jeg må ikke bange. Undskyld. Det er fordi, hun må Mange ikke gange. spise slik. Jeg må gerne spise sukkerfrit. Og nu spiser du så slik med sukker. Du skal bare lade være med at sige det. Bare lade være med at sige det. Det er bare en ven, jeg har. Hun får penge for det. Der er et kilo, hun taber sig. Det får hun 50 Alle kroner. behøver ikke at sige det til alle vel. Det er ikke sejt. Det synes jeg heller ikke. Men hvorfor siger du så? Fordi jeg gør. Vi har filmet i 10 minutter. Vi slukker nok lige om lidt for det. Men hop lige ned og se den der, og se madlavningsvideoen. Det er vores første video. Men Den den er har så rigtig ikke noget god. lyd på. Den er så ikke noget lyd på, men den har mega mange visninger allerede. Ja, Så meget gerne ned og se. jeg elsker dem her. Meget gerne ned og se dem. Ja. Ja. Vi ikke slukke, når det er 12. Oh. Vi slukker om 1 minut, tænker jeg. Ja. Vi kører i 11 minutter, og vi tænker kun, at vi lige kører i 12 minutter. Eller? Ja. Ej, det er rigeligt nok. Mm. Dem her elsker slik. Jeg er ikke typen, der gider at spise slik særlig meget, men jeg kan godt lide slik. Ja. Du har også spist. Du har også drikket sodavand. Altså. Det er lige meget. Ja. Det lægger folk ikke mærke til. Prøv lige at skrive, hvilken klasse I går i, hvis I overhovedet går i skole. Nu? Det kan jo være, at I lige er startet i 0. Eller det kan være, at I er startet i 9. Hvilken klasse går I i? Eller går I stadig i børnehave? Nej, jeg ikke gå i 3. Vi startede i 3. Vi går stadig i 3. Det nu. ved jeg godt. Men vi er startet i 3. Prøv lige at se, hvor søst det her det ser ud. Jeg er 12 nu. Tak fordi I så med i den her video. Husk at like og subscribe og skriv en sød kommentar. Det vil gøre os virkelig glade. Hej hej.